Hvis kloden bliver 1 grad varmere, så vil Nordpolens yder være isfri halvdelen af året, og Nordvestpassaten vil blive farbar for skibe. Små lavtliggende øer rundt omkring i verden vil blive delvist oversvømmet. Større tornadoer vil ramme Mellem- og Sydamerika. Der vil komme mere tørke, som vil betyde et fald i verdens kornproduktion. Hvis kloden bliver 2 grader varmere, vil indlandsisen på Grønland forsvinde. Der vil forsvinde så meget is, at isbjørnen vil være tæt på at uddø. Insekter og dyr migrerer til nye områder. Dyrelivet i verdens skove vil blive alvorligt truet, mens nye skove kommer til den nuværende polarområde. Flere stillehavsøer vil blive fuldstændig oversvømmet. Hvis kloden bliver 3 grader varmere, vil Nordpolen være helt isfri om sommeren. Regnskovene vil tørre ud. Der vil ikke være sne at finde i Alperne. Vi bliver vant til superstorme som El Niño. Middelhavsområderne bliver fuldstændig udtørret. Hvis kloden bliver 4 grader varmere, så vil havet stige så meget, at det vil oversvømme mange byer ved kysterne. Bangladesh, Egypten, Venedig, en by under havet. Gletsjere vil forsvinde, og ferskvand vil blive en mangelvare. Sibirien og Nordcanada bliver nye landbrugsområder. De danske kyster vil blive forvandlet til strande, vi mest kender i dag fra Middelhavet. Hele den vestlige del af Antarktis vil smelte, hvad vil betyde uoverskuelige havstigninger. Hvis kloden bliver 5 grader varmere, vil den tropiske klimazone blive fuldstændig ryddet for stort set alt liv. Floder og vådområder, som leverer vand til mange af verdens byer, vil være helt eller delvist udtørret. Der vil være flere 100 millioner klimaflygtninge. Hvis kloden bliver 6 grader varmere, så vil alt liv i havet være fuldstændig uddødt. Størstedelen af jordens land vil være ørken, og mange dyrearter vil være udryddet. Naturkatastrofer vil optræde ofte, og mange af jordens byer vil være fuldstændig forladte, enten på grund af overdreven tørke eller på grund af oversvømmelser.